Ja, og nu kan jeg sige god aften, velkommen til dig, Anne-Sophie Krag. Du har skrevet en meget ros biografi om Fogh, og også siden fulgt ham i et portræt, blandt andet i bladet Euroman. Og du har blandt andet, jeg vil godt, sådan inden vi sådan helt går i gang, du har blandt andet det her citat i artiklen i Euroman fra en tidligere ministerkollega. Jeg ved ikke, om vi kan få det frem på skærmen. Citatet er, han er så optaget af sit eftermæle, at jeg nogle gange kan komme helt i tvivl om, hvorfor han egentlig lever, om han kun lever for sit eftermæle. Hold da op. Tak for kaffe. Jeg skulle hilse at sige, det var noget af en udtalelse fra en tidligere ministerkollega til Anders Fogh. Er det også sådan, du har lært ham at kende? Ja,